og vi forlader Indhavn igen, og vi giver os ind i det, der hedder Frederikshavns Plan. Den første bro er meget lav. Det er fra Amsterdam, der sidder her, men jeg er vores bro. Min navn er Kanal, og holdt Frederikshavns Kanal, og vi sælger dig som praktisk, og første one is very low. Please, careful, sit down. Everyone sit down, please.